Vi har fået månedens træner. Nej, hvor fint. Nå, men så er der også en månedlig ungdomsspillerrapport. Lad os se, hvordan det går med de unge fyre her. Kasper Brock Madsen. Stadig 82, eller jeg kan ikke engang huske, hvad han var på, men jeg ved ikke engang, hvorfor jeg siger stadigvæk. Nå, men vi holder os stadig på med intervallnotering i hvert fald. Finley Alves Martial. Du er faldet lidt, synes jeg. Det er skuffet også. Ej, hvor er det trist. Og jeg holder stadig på med intervallnotering i hvert fald. Henrik Nygaard, han holder sig stadigvæk okay, i forhold til de andre i hvert fald her. Wulgimot, puh, han bliver også god, tror jeg. Og Lasse Kjær, var det dejligt at se det der. Han bare fortsætter med at blive pisse lykkelig og det der. Stoppelt kamp. Hvad laver du? Må man skulle tage ham ud igen? Nej, jeg venter til mig, at du tager med ham, hvis han gider være så længe. Sarias Rose er stadig... Hvorfor falder de alle sammen lige pludselig? De eneste gode af det her, det er... Det er faktisk de her tre, der er det bedste af det her. De andre, de er på 80 og nedunder. Nå, men i mindste så... Playmaker nede på defensive midtbane. Benjamin Uhoff. Han bliver god. Han bliver så god. Og det bliver her kamp her også blive dobbeltkamp. Og Mitchø selvfølgelig. Prøv at se de grønne tal der. Fuck, hvor det er dejligt. Han bliver stjernen på vores kanal, det gør han altså. Kun fordi han er brasilianer og hedder Mitchø. Det er nok det bedste, jeg nogensinde har set. Og Tommy Poulsen, hej. Det ser ikke så godt ud, det der. Det er okay, det der. De stats, de kan nok blive bedre, de her i hvert fald, men ikke særlig godt, de bedre i hvert fald. Håber på bedre resultater senere i hvert fald af de fleste, de spiller egen, fordi nogle gange er ved at være dårlige i hvert fald. Lasse Kjær og Mitchø glæder mig i hvert fald til. Også ham er uforfærd. Ham glæder mig også til. Puh, ja. Ikke nok, men vi får månedens træner-titlen. Så får Poulsen også lige månedens spiller-titlen. Jamen, det er fantastisk. Så er der VFR Ålen igen. Eller Allen. Men som vi stadig kan se, Düsseldorf stadigvæk lige hælende på os, desværre. Jeg har meget lyst til at simulere den her kamp, men altså, det er på udebane, det er jo. Men hvad plads er Ålen på egentlig? Vi kalder dem bare for Ålen, fordi det lyder sjovest. Ålen. De er på sidste plads nu. Wow, hold op. Men vi ved, hvordan det har gået med at simulere kampen mod sidste pladsen. Men alligevel, jeg tror, jeg tager chancen, fordi at, det er så længe siden, jeg har simuleret nu. Truppen ser okay ud i hvert fald. Jeg lige kigge på kalenderen og se, om der kommer nogle rigtige kampe i fremtiden. Nå, det går. Der er stadig over en uge til, vi skal spille næste kamp igen. Så det er fint nok. Vi simulerer bare med bedste hold lige nu. Vi har mange skadespillere og karantæneramtspillere, så vi burde kunne vinde den her. Det er vi nødt til. Gul kort til dem i hvert fald allerede. Stilhed. Før stormen på, åbentlig. Kimi. Var det godt. Og Bruno. Yes, man. Var det godt. Jeg tror, vi har sikret os en sejr nu. Håber jeg i hvert fald. Det kan stadig nok gå meget galt. Det blev sikkert 2-0. Var det dejligt. Og så på udebanen. Ballersen siger tak for spilletiden. Ja, du må ikke vente til det, for du bliver meget snart udskiftet med en vis Lasse Kjær. Team Sebastian. Din forræder. Jeg spiller godt i øjeblikket og føler mig godt tilpas i træningen, så jeg er lidt bekymret over at se, at jeg skal sidde på bænken i næste kamp. Jeg vil gerne starte inden. Ja, fuck dig, mand. Vi kunne have solgt dig til gode penge, men så skriver du bare forhåndskontrakt, din faget. Han får lov til at blive helt ude, som han allerede er selvfølgelig. Men vi har Karlsruhe her. Hvad plads er Karlsruhe på her? De har en 10. plads. Og som sædvanligt, så er Düsseldorf lige hælde på os stadigvæk. Så lad os for en gang skyld tage en kamp mod et hold, som ikke har røde dragter. Jeg håber i hvert fald ikke, de har. Hvis de har røde dragter, så bliver jeg så lidt sur. Sådan. De har blå dragter. Fantastisk. Det er længe siden, vi har spillet mod et hold med blå dragter. Holdet ser fint ud i hvert fald. Men lad os lige gå ind og kigge. Klostermand var der egentlig også ved at være klar igen, måske. Ja, Klostermand er faktisk klar igen.
Så vi skal sammenligne i stedet for Sumo Salosa, det er lige her. Så kan jeg måske komme ind senere. Brandt, det er længe siden, vi har brugt ham. Sammen med Damari og Rebic. Men alligevel. Jeg synes, at vi sætter Rebic ind. I den her kamp i stedet for Fran. Det er det, vi gør. Og Salalem var dog til at få en plads på midtbanen i dag. I stedet for Kadira. Og Hohene, der han får også lige en chance i stedet for Syle. Det er det, vi gør. No, det glitcher! Ej, jeg var også lige nødt til at genstarte spillet nu, fordi at det begyndte at glitche på den måde der. En velkendt glitch, som mange oplever i FIFA for tiden. Hvad laver jeg nu? Okay. Jeg kom bare samstik i. Åh, det sneer. Ej, hvor hyggeligt. Det er første gang, de gør det. Det er her, det sneer. På Karlsruhes hjemmebane. Og ja, jeg er stadig sædvanlig i første plads, men lige nu deler vi den sådan set, fordi at vi har spillet en kamp færre end Düsseldorf. Ej, de har en torch på hold. Ellers ikke en kendelige navn er, vi spiller bare. Det her, det sneer, så går vi i gang. Rebic! Ah, lidt for høj med Rebic. Få den nu bare væk, for helvede. Frække aflevering. Og Yusuf. Ej. Hallo. Flækket. Straffe. Nå, øv. Så, det var første halvleg. Næsten ingenting sket. Hvad vil sige 0-0? Vi kan ikke lige sneen her, må man sige i hvert fald. Men vi kan kun håbe på en bedre halvleg, jo. Så er der en halvleg. Ej, kom nu, Rebic. Hvad laver du? Åh, lad nu være med at stå offside, Yusuf. Der var næsten ikke engang offside på det der, og nu op. Rebic, ind i Poulsen. Ej, så kom der. Hallo, straffe! For helvede, mand. Vi skal have taget på udskiftninger. Og Poulsen er ved at være nede i det røde felt, så han kommer vist ud for... Der er brændt. Det kan være, at han kan redde os. Det er lang tid siden, vi har brugt ham også. Kadira kommer ud i stedet for Salalem. Og... Og så var det vist Klostermand, der skulle til at have spilletid igen, så han bliver også sat ind. Eller skal vi sætte... Ej, vi sætter Syle ind i stedet for. Prøv at være sikker på, at vi har god godt på gobble forsvarskraft. Bruno! Hoho! Det var det, der skulle... What the fuck? Bruno løb lige gennem nettet der. What the fuck, Bruno? Hvad laver du? Han løb lige gennem nettet! Det er nødt til at se igen. Og så skal vi lige finde Bruno. Hvor er du henne? Du er lige der. Ej, så stopper det lige her. Øv, han skal lige til at løbe igennem nettet. Ej, Bruno. Men vi så alle sammen, at han løb igennem nettet i hvert fald. Nå, ja. 1-0 om sider efter kun 81 minutter. Ej, der er ingenting. Slap af. Få den nu væk. Og igen. Nej, du var tæt på. Nå, det var da også en kamp.
Vi nåede lige at få den afgørende scoring til alle point i sidste øjeblik, eller ikke sidste øjeblik, næsten sidste øjeblik. En sejr er en sejr, som jeg altid siger jo. Det var dejligt. Ja, Tim Sebastian, du skuffede, ja. Så skal du lade være med at skrive forhåndskontrakt med andre jo. Emil Forsberg skal på landsholdstjeneste, så sidder ikke den eneste spiller, der skal det. Åh ja, kan I se det her, folkens? Det er en afgørende kamp i toppen. Düsseldorf selvfølgelig stadig lige i røven på os, og nu bliver det afgørende. Nu skal vi imod Fortuna Düsseldorf. Hvis de vinder, så kommer de op i siden af os, og hvis vi vinder, så får vi et godt forspring. Der er ingen tvivl om, vi er nødt til at simulere den her. Nej, ja, jeg driller bare. Vi skal selvfølgelig spille den her. Og håndtere hold. Åh nej. Forsberg, er du væk? Forsberg, væk. Nej. Nej, skulle vi så kalde ham der tilbage? Ham der, som vi har udlejet. Buha. Jeg er fristet til at kalde ham her tilbage. Det er dyrt at kalde ham tilbage, i hvert fald. Men det kan også godt være, at vi klarer os uden ham jo. Vi har penge til at kalde ham tilbage, men det er dyrt. Så. Nu har vi ikke har Forsberg. Jeg tror, vi prøver at leve uden ham. Jeg tror, jeg gør det, at jeg sætter Brandt på hans position. Godt nok er en venstre ving, men altså, må det ikke, han også kan spille venstre midtbane. Jeg kunne også have sat Selvallem på hans plads, men altså, havde vi ikke rigtig nogen andre midtbanespillere kunne... Kunne have som reserver, og det er en afgørende dag, folkens. Kæmpe stadion. Førstepladsen mod andenpladsen, som kan afgøre, hvem der får førstepladsen i den her kamp her. Det er så vigtigt, det er. Og vi er uden vores profil, Emil Forsberg på midtbanen. Hvor vi har sat Brandt ned i stedet for, som oprindeligt bliver brugt som angriber her i, men man ikke kan begå sig dernede, nu hvor han er venstre vinge også. Eller oprindeligt er venstre vinge, og ja. Vi håber på det bedste resultat i hvert fald. Der har vi det. Førstepladsen mod andenpladsen med 3 point, der adskiller os. Og på deres udskiftningsbænd, der kan man se ham der, Jonas Hantar, som vi kiggede på tidligere, som havde en lige så god potentiale som vores nye center-forsvarsspiller. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Syle, det var det med ham. Så stærkest mulig opstilling lige nu, med Brandt på midtbanen bare i stedet for. Håber på det bedst mulige resultat. Det er så afgørende det her. Kom så, folkens! Og her kommer faren. Jeg prøvede at finde den indenom, men han skyder på mål stedet for. Okay, chance i hvert fald, men du er ikke det, jeg ville, faren altså. Ingenting. Væk. Få nu bare bolden. Væk med den. Ja, sådan. What the fuck, faren? Hvorfor går du væk fra bolden? Nå, vi har ham stadigvæk i det mindste. Ui, Poulsen! Og gult kort til dem, Sergio Pinto. Brand! Ja, sådan, han løber igennem og scorer vores anfører. Hvor er det vigtigt! Sådan, Brand! Han får bare lov til at løbe lige igennem og duk ind med den. Var det godt, man. Var det vigtigt. Bang. 1-0. Efter 43 minutter og næsten første halvleg. Nej! Bellinghausen. Hvad fuck er det for et navn? Jamen, hvad sker der lige der? Fuck, hvor... Prøv at se, den får bare lov til at gå lige igennem. Ingen gør noget som helst ved den.
De står bare der. Hvad laver styre, eller hvad han hedder? Han står bare der. Ingen plan om at hætte den væk. Eller noget som helst. For helvede, mand. 1-1. Og halvleg. Så en anden halvleg. Nej. Åh, pyha. Få den væk. Åh, ja, det er godt. Bruno. Nej, hey. Jeg bliver faldet. Nej. Syle. Please. Nå, lad os tage et par udskiftninger. Brandt, han har ikke lige været så utrolig god i dag, ser det ud til, så... Han bliver skiftet ud med... Salalem... Og Khedira vil vist med at beholde på midtbanen, fordi vi kan have andre midtbanespillere. Så skifter vi... Klostermann ud med... Teilk. Og sætter Damari ind i stedet for Fraren. Nej. Du kan lige tro nej. Jørgens Bark i de sidste minutter. Åh nej. Bare få den væk. Nej. Så er det slut. Vi fik et enkelt point i hvert fald, i det mindste. Det er okay. Det kunne være bedre. Jeg håber ikke, det er mig, det der. Nå. Det var fint resultat i hvert fald. Det kunne have gået meget værre. Vi beholder vores første plads i det mindste. Jeg ser alle de specielle scener der. Af alle vores spillere. Så meget thumbnail. Aktivt vent. Ja, det er mig, det der. Jeg sagde, jeg skulle være bleg. What the fuck? Hvor er det bare bugget, det her. Nå, men ja. Det er det, der tæller. Ud fra det her ser det ud til, at vi har sikret os oprykningen til Bundesligaen, faktisk. Det er jeg ikke engang. Slutter sæsonen virkelig så tidligt? Lad os prøve at se, hvor mange kampe der er tilbage i kalenderen. Okay, der er stadig en lille del tilbage der. Vi når kun at spille 2 kampe eller sådan noget, inden at... eller efter vi har fået vores ungdomsspillere, faktisk. Ej, hvor er det trist. Nej, i hvert fald. Så er vi i hvert fald klar til Bundesliga-sæsonen. Med en masse gode ungdomsspillere. Men i hvert fald, vi har sikret os oprykning til Bundesligaen. Det er fedt. Eller vi har sikret os... playoff i det mindste, ser det ud til.